Halløj YouTube og velkommen til. I dag der kan I se jeg er inde med DK, og der skal vi simpelthen snakke om en ting, og det er et add-on, som jeg har fået downloadet. Hvis det er, at I har startet en guild, og I ikke kommer level 25 endnu, eller I hvert fald bare gerne vil have mange members, så vil det her være den perfekte video til et fedt add-on til det. Ja, den hedder Super Guild Invite, og den foregår sådan, at det her det er sådan options. Her det er her du kan gå ind, og så kan du, hvor at når den inviterer dem, det er sådan at den finder nogen, som så bliver inviteret til guilden. Hvis vi prøver at trykke her, står der at der er 3 minutter og 10 sekunder tilbage. Så I kan se, at nu har den fundet HHGGUU. Så hvis jeg trykker her, hvor den fundet lige 3 andre, så jeg trykker på den, så står der, jeg inviterede ham der, plus at der kommer en lille besked til ham. Det er jo virkelig smart, for så behøver man ikke selv at, gå ind og invitere dem og alt det. Okay. Så herinde, der kan du gå ind, og så kan du lave det om, som der så skal stå. Du kan lave flere whisper, du kan jo måske lave sådan, at den skriver 2 ad gangen. Herinde, det er der, du skal så trykke for, at den gider at finde nogen. Så hvis du gerne vil se, her, den ved jeg ikke, den har jeg helt fundet ud af, hvad jeg gør endnu. Men den her, det kan du i hvert fald se, om det er, den har fundet. Og her, det skal du invitere, og hvis du gerne vil ud af det, skal du bare trykke hernede. Så kommer du ud. Her, der hvis du har brug for noget hjælp, kan du lige se her. Du kan trykke, se her også, hvad for noget, hvem der er, den har fundet. Og det her, det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg er helt præcis nu. Men det er altså en meget fed add-on, og der vil stå noget nede i chatten. Måske et eller andet med, at nogen allerede har en guild, eller at spilleren ikke blev fundet. Men det er simpelthen noget, der sker. Men I kan se her, min guild, den er i level 1. Så vi har ikke så mange... vi har virkelig meget, jeg har virkelig meget brug for den her add-on. Så det var bare den her lille add-on video. Håber I kunne lide det. Vi ses i YouTube. Hej hej.